Siden 2017 har DGI og bibliotekerne haft et projekt, hvor de har involveret 70 plus til at dels lave aktiviteter udendørs og dels aktiviteter indendørs. Så det har ikke bare været med at læse en bog, det har det også været. Og i dag har vi været til en konference, hvor det er, at man fortæller, hvordan de forskellige biblioteker de har gjort for at udbrede kendskabet. Og det har været meget alsidigt, det de har gjort. Henrik, det er jo noget af et projekt, I er gået i gang med. Sponseret af Nordea-fonden, så kan man en masse ting. Ja, det er korrekt. Vi har været i gang i 5,5 år, og Nordea-fonden har støttet både pilot og national udrulning her. Så vi har kun rigtig meget glæde og tilfredshed over, at det her kunne lade sig gøre. Hvordan er det startet? Fordi I startede i jeres regi. Jamen, det er egentlig startet med, at der har været et behov for at udvikle nogle senioraktiviteter, som bygger på noget faglighed. Og derfor har Center for Sund Aldring under Københavns Universitet været ind over i piloten og rådgive omkring, hvordan vi skulle skrue aktiviteter sammen. Og så har I involveret bibliotekerne. Hvor mange biblioteker er der i Danmark? Ja, vi har 98 kommuner, og de større kommuner er der jo en hel del forskellige biblioteker. Jeg tør faktisk ikke sige, hvor mange, og hvordan vi gør det op i udgangspunktet. Men der er nogle 100 stykker i hvert fald. Men I har fået fat på 21 biblioteker, som har været hyperaktive. Ja, i piloten har vi haft fat i 21 hold. Nu er vi jo oppe på at have kørt 79 hold her i anden runde, så... Og det passer jo med 21 plus 79, det giver faktisk 100 lige ud på de her 5,5 år. Og hvad er det, bibliotekerne skal gøre og har involveret sig i? Jamen, vi har lagt op til, at bibliotekerne har kunne søge projektet økonomiske midler til at udvikle og afvikle nogle holdhjernefrisk senioraktiviteter på det pågældende bibliotek. Og hvorfor skal man det? Det er egentlig fordi, at vi fra starten af har tænkt, at det kunne være spændende, at en organisation som vores biblioteker, som er rigtig, rigtig gode til mentale udfordringer, læsebøger og litteratur generelt osv., at blande lidt blod med foreningslivet. Ikke mindst idrætsforeningslivet, som er meget fysisk aktivt. Og på den måde kombinere det at være fysisk aktiv med at være mentalt aktiv og være en del af et hold. Og i dag er bibliotekerne ikke, som de var i de gode gamle dage. I dag er der aktiviteter på alle niveauer. Ja, biblioteker er kulturhuse i dag. Og det hænger blandt andet sammen med, at der slet ikke er det udlån af bøger, og mere sådan fysisk udlån, som der var i gamle dage, da vi ikke havde alt det digitale. Men gudskelov, så kan bibliotekerne alt muligt andet i dag. Det er kulturhuse, hvor der sker rigtig mange spændende ting over hele landet. Er det rigtig forstået, at du har været rundt og inspirere bibliotekerne til at lave nogle aktiviteter? Jeg har gjort, hvad jeg kunne for at få forskellige biblioteker i tale. En ting er, at når vi har slået Kulturstyrelsen inde som partner i projektet, så kommer der kommunikation direkte ud til alle landets bibliotekschefer, direkte ud på deres skrivebord. Men jeg har også været ude og banke lidt på nogle enkelte steder, hvor jeg synes, det kunne give ekstra god mening at komme på banen. Og så er det en form for evaluering i dag, hvor I har samlet en masse bibliotekfolk. Ja, nu er Hold Hjernen Frisk nået til sit absolut sene efterår. Vi er helt færdige med udgangen af indeværende år, og vi har brugt de sidste penge i projektet, og heldigvis til de her rigtig mange dejlige forløb. Så det er gået klart over forventning, på trods af corona. Hvad skal der til for, at man fortsætter med det? Nu har vi hørt om, nogle af dem har frivillige, der fortsætter på eget niveau. Jamen, det er selvfølgelig rigtig vigtigt, at man som bibliotek, hvis man har udviklet nogle ting, som man har fået økonomisk støtte til, at man så går ind og kigger på, hvordan kan det her få et liv, når pengeposen, den eksterne pengepose fra Nordea-fonden, når den er tom. Hvordan kan det her så køre videre? Hvad har vi lært af det? Hvad kan vi sætte i vej på anden vis, uden at skal bruge eksterne midler til det? Og det kan vi jo høre, at mange bibliotekerne, det har de sådan set rimelig styr på.
og en klar mening om, hvordan de kan gøre. Og de biblioteker, I har fat i, de har været kreative på alle mulige måder. Der er rigtig mange kreative løsninger. Vi har jo haft et benspænd, for eksempel, der hed, at der skulle være fysisk aktivitet forbundet med et hold hjernefrisk forløb på et bibliotek. Og så må man jo lige lægge hovedet lidt blød. Hvordan gør vi det, hvis ikke det er noget, vi er vant til på vores bibliotek? Og der har vi set mange fine, kreative løsninger, også rigtig fine samarbejdsløsninger. Mille, i de gode gamle dage, så sad bibliotekarerne og tyssede på folk. Og i dag jubler I, når der er larm og nogle glade dage og børn, der er aktive osv. Bibliotekerne gør rigtig meget for borgerne i dag. Jeg synes, det er en dejlig måde, at du formulerer det på, fordi at, vi gør meget for, at borgerne bliver inddraget, at det skal, at litteratur også er oplevelser. Det er ikke kun den enkelte, der sidder med en bog og læser i stilhed. Det er også aktiviteter og arrangementer, som ligesom kan trække bogen ud af sig selv og omformes til både til fællesskaber og også til larm og fysisk aktivitet, for eksempel. Kulturstyrelsen sender rigtig, rigtig meget ud til bibliotekerne om det ene og det andet og det tredje, og jeg lige vil sige, at I det vælter ind. I har samarbejdet med DGI. Hvordan prioriterer I og siger, jamen det her projekt, det vil vi gerne være med i? Det projekt, som jeg har afholdt i forhold til Hold Hjernen Frisk, det kaldte jeg Tænkepauser i det Fri. Og det tog udgangspunkt i den serie af bøger, der hedder Tænkepauser fra Aarhus Universitet. Små, korte bøger på 60 sider, skrevet i sådan en essayistisk stil, der også gjorde dem meget tilgængelige og fyldt med viden om den verden, vi lever i. Og så med et meget specifikt tema, for eksempel natur eller smag eller rytme. Og jeg knyttede så en aktivitet til hver af de her bøger, for ligesom at vise, at litteratur også kan sanses. Ved for eksempel til smag at have en blindsmagning af vegetarretter, og til rytme at skulle spille på murspande i en stor cirkel. Og det foregik alt sammen udendørs, derfor tænkepauser i det fri. Ja, så det var sådan konceptet. Hvordan tænker de der gamle mennesker, når det sådan er en ung lille dame, som skal instruere dem? Ja, det var jeg selv en smule nervøs for, det her med sådan, har jeg overhovedet noget at komme med til den her flok af livserfaringer, der ligesom sad omkring mig. Men det viste sig, at vi havde enormt meget, vi kunne give hinanden. Og mange spændende snakke, fordi også det her med at snakke om et emne på tværs af generationer er enormt givende, fordi vi kan derved udvide hinandens horisonter. Så på den måde fungerede det faktisk rigtig godt, at der var det her, så det jeg vil kalde et spænd, et generationsspænd, som gav en vildt god energi i gruppen. Og jeg valgte også at være med i alle aktiviteterne, for netop ikke at stå udenfor og understrege aldersforskellen, men i stedet for inkludere min egen alder i deres generation. Og du havde lavet et meget fint skema, som du holdt inde på maven, så de ikke vidste, hvad de skulle lave. Ja, det er rigtigt. Man kan godt sige, at holde den på maven, fordi det var, for der skulle være den her spænding i, hvad man skulle lave for en aktivitet. Så valgte jeg ikke at afsløre det for dem på forhånd. De vidste godt, hvilken tænkepause vi skulle læse. Jeg havde givet den til dem på forhånd. Men hvilken aktivitet vi skulle lave, det var, hvor at den person, jeg ligesom havde inviteret ind, enten fra for det meste foreninger eller andre aktører i kommunen, jamen, så kom de ligesom gående hen til bordet, når vi var færdige med at læse der udenfor, og så gik vi i gang med aktiviteten. Og det var noget, at deltagerne var enormt glade for, at der ligesom var det her spændingselement, fordi at det gjorde, at hver gang var lidt en overraskelse og indholdt altid noget nyt, som de ikke var forberedt på. Og man kan sige sådan, nogen kan jo godt lide at være meget forberedte på, hvad der skal ske. Men det er ligesom det her med, at det udfordrer os hjernen lidt, at vi ikke ved, hvad der kommer. Men at de så går ind i det, var enormt fedt at se, at de var så modtagelige, kan man sige.
der var en dag, hvor du slog dig på panden og tænkte, åh nej, hvide bukser. Ja, det er rigtigt. Ja, det var faktisk fordi, at i og med, at jeg havde holdt det lidt hemmeligt, hvad vi skulle, så havde jeg også glemt at formidle, at vi skulle have lidt afslappet tøj på, til at vi skulle lave noget yoga / mindfulness. Og det foregik på græs, ganske vist på måtter, men man kunne ikke rigtig undgå at have berøring med græsset. Og der var en af deltagerne, der havde hvide bukser på, sine meget flotte hvide bukser. Og han var lidt ærget over, at det her græs kom på, men måtte så også fortælle mig og komme med et gyldne citat, som jeg synes, det er, at det netop også kan sådan, det at få viden også godt må gøre ondt, kan man sige. Så det var et cadeau til dig? Ja, ja. Og overraskelsen. Og I solgte billetter til det, så det var begrænset, hvor mange der kunne være. Er det noget, I fortsætter med, nu I har gennemført det, fordi I har fået tilskud, når DR-fonden har været sponsor? Er noget, I kan fortsætte med, hvor spørger kommunen, vil I betale lidt til det her? Ja, faktisk. Det viser, at der er en enorm drivkraft i gruppen, og de gerne vil videreføre sådan konceptet, også på trods af, at der ikke er penge til det. Men så må man jo ligesom skrue lidt der, hvor man kan, for eksempel, i stedet for at, det var meget vigtigt for mig, at de fik bøgerne, for eksempel, nogle af fondsmidlerne gik til det, der kan man vælge at simpelthen have udprint af det, man så skal læse, eller det er også borgerne selv og deltagerne selv, der kommer med aktiviteter, og hvad de nu ved, og hvad de har, og hvad de kender til. Så det bliver jo også spændende at se det i den form. Nu er det jo sådan, at damer er hyperaktive, blandt andet med yoga og med alt det sunde der. Hvordan har I fået fat på mændene? For der var også mænd med. Ja, det var der. Jeg vil sige, det var ikke noget, jeg sådan aktivt gjorde noget for som sådan i rekrutteringen. Men jeg gjorde det indirekte ved at have faglitteratur med, og det viser at være enormt givet i forhold til at tiltrække mændene, fordi at det her med, at der er noget viden, og ret håndterlig viden i form af bøger med forskellige emner, det tiltalte mændene rigtig meget. Så derfor så jeg faktisk, at det nærmest var halv-halv i forhold til mænd og kvinder på det hold. Ja. De bøger, var det noget om, hvordan man producerer vel? Det var det faktisk ikke. De vil også gerne vide ting om alt muligt andet. Både om den natur, vi går rundt i, og hvordan at rytme fungerer musikalsk, og også om erindring, det med at huske tilbage. Og faktisk så kan jeg også huske, der var en af deltagerne, en af mændene, der faktisk blomstrede enormt meget på det her hold. Endte med at være ret stille, men faktisk snakke enormt meget i slutningen, fordi der ligesom opstod det her fællesskab, der var meget trygt. Hvilke bøger og hvilke forfattere synes mændene og kvinderne om? Hvem er favoritter? De var rigtig glade for Iben Haves Ro, så var de også rigtig glade for, altså det var egentlig mere temaerne nok, frem for forfatteren, der tiltalte dem, og så også den aktivitet, der var knyttet til. Det var faktisk, da vi i evalueringen ligesom skulle finde ud af, hvilke bøger fungerede bedst, så smeltede det hele lidt sammen. Men de fremhævede for eksempel smag, fordi der havde været en enorm sjov aktivitet koblet på. Og nogle af bøgerne synes de også havde været udfordrende, blandt andet den om humor. Og der havde den efterfølgende aktivitet så også været lidt speciel med en latterpræsident, men det endte også med at være noget, vi snakkede rigtig meget om, fordi at det netop havde været sådan så anderledes for dem. Det har været et stort arbejde for dig, fordi du har både skulle finde forfattere, der passede til emnerne, og du har skulle arrangere det, og hvad har kollegaerne sagt? Jamen kollegaerne har været enormt støttende. Jeg har også fået hjælp og sparring af rigtig mange. Blandt andet min kollega Nana, som har litterære vandringer. Der kunne jeg så ligesom bruge hendes erfaring og i mit eget projekt. Og så har det været enormt dejligt også at have stor opbakning fra ledelsen og
Ja, og også have de her dage, hvor at folk ligesom vidste, at nu skulle der være at holde hjernen friske, og de alle stod op, eller ikke alle mine kollegaer selvfølgelig på en gang, men de stod fuldt med fra vinduerne, når vi enten havde en latterpræsident ude og stod og grinte, eller jeg havde puttet bind på øjnene for 12 ældre mennesker ude i baghaven. Så de store ting. Hvad har Camilla fundet på i dag? Ja, det tænkte de faktisk også, ja. Else, i de gode gamle dage, der var bibliotekerne, det var et sted, hvor det var bibliotekarerne, de sad og tyssede på børn og voksne og dem, der bevægede sig. Og det gør man ikke mere, tværtimod. Nej, det gør vi ikke mere. Altså, vi har jo stadig vores huse, men det er ikke det, der er... Eller det er ikke kun det, der er det væsentlige. Nu er det bibliotekaren, der tager ud og er blandt mennesker. Ja. Og så har I været med i et projekt sammen med DGI, og hvad går det ud på? Ja, det går ud på, at vi kalder det Svøm en Bog, og det er også sammen med kommunens Bevæg dig for livet og så en lokal svømmeklub. Det hedder Svøm en Bog, og det går ud på, at man lytter til en historie igennem sådan nogle vandtætte MP3-afspillere. De skal lige sættes fast under en badehætte eller nogle svømmebriller. Så lytter man, mens man svømmer, og så efter omklædning, så sidder man og snakker om det, man har lyttet til. Og I har fundet nogle forfattere frem, som har skrevet noget kort, og så har I bagefter diskuteret, hvad er det for forfattere, I har fundet frem til? Det har været... De fleste har været gode danske forfattere. Det kræver nemlig lige en, det kræver også lige en tilladelse til at kopiere de her lydfiler. De tilladelser har vi fået fra forlagene. Forlagene har faktisk været glade for det, fordi de synes, det var et spændende projekt. Ja, det har de. Ja, ja. De har faktisk, vi har ikke kommet til at betale for noget endnu, fordi de netop synes, at det var et godt projekt, og det ville de godt lige støtte op omkring. Ellers så er det jo normalt noget, man betaler for, hvis man bruger sådan en lydfil. I har lavet det i samarbejde med svømmeklubben. Hvad siger de, når biblioteket kommer og siger, skal vi samarbejde? De var bare helt med. Det er en meget innovativ svømmeklub, vi har ude i Thyregod, ligger den her. Så det er i en mindre by. Så de har bare været helt med. Hvor mange har så været med og ligge i vandet og basket rundt med og ligge og lytte til nogle forskellige forfattere, som de måske ikke engang kendte? Altså, der har været omkring 8 på holdet. Vi har sagt, at der kunne være plads til 12. Og det er også fordi, de siger, at de skal jo virkelig fokusere på at kunne lytte, så det kan ikke hjælpe noget, at de lige er ved at støde ind i nogen og sådan noget. Og samtalen bagefter, den er også rigtig god, hvis man er de der 8 stykker. Så på den måde har det været et passende antal. Kan man svømme fremad og frem, tilbage og frem og tilbage, med, der, når man ligger og lytter til en bog? Det kan man. Det er faktisk meget forskelligt, hvordan de gør, deltagerne. Der er nogen, de tonser afsted og får svømmet rigtig mange baner. Og så er der nogen, som laver vandgymnastik i stedet for. Og så har jeg også hørt nogen sige, at indimellem så er de nødt til lige sådan at stoppe op, fordi nu bliver det simpelthen så spændende, eller de lige skal koncentrere sig så meget. Så de kan måske godt lige få et lille stop undervejs. Den målgruppe, som I har hævet fat i, det er nogen, der ikke vokser op med en iPhone eller konstant lyd i ørerne. Hvordan har de taget det? Jamen, de har taget det så fint. Det har nu været lidt forskellige. Der har været enkelte af dem, der har været meget vant til at høre lydbøger. Men for andre har det været helt nyt, det der med at skulle lytte til en historie. Så de har virkelig skulle opøve det der med at fokusere og koncentrere sig om at lytte. Og af hensyn til de unge mennesker, der gerne vil svømme, og de vil også gerne lytte med deres iPhone, den bliver ødelagt, hvis det er, de svømmer i vandet. Hvad er det for specielle høreapparater, du har fundet frem til? De hedder Finis Duo Underwater MP3 Player. Og de er rimelig dyre, de er lidt dyre, specielt for bibliotek, der ikke har nogen penge. Ja, det har været DKI, der har sponsoreret de her til vores lille projekt.
De har kostet omkring 1.200 stykket, ja. Nu har I så sat det her i gang og brugt rigtig meget tid på det. Er det noget, I fortsætter med? Fordi nu har I jo erfaringerne, og I har hele konceptet liggende. Ja, jamen det gør vi. Det gør vi. Altså, nu er vi så desværre lige blevet lukket ned, fordi svømmehallen har ikke råd til at holde åben på grund af stigende energipriser. Så vi har lige en pause, men så fortsætter vi igen, når der er råd til at gå i gang igen. Har det været spændende at være med i projektet? Jamen, det har det. Det har virkelig givet meget. Møde nogle andre. Nogen, som måske egentlig ikke, eller i hvert fald havde haft en pause i at læse. Og så det der, at de var enormt spændte, ikke, også på, hvad er det her for noget? Fordi det lyder jo vanvittigt at svømme en bog. Altså, det kan man jo slet ikke forestille sig. Og så er det også så dejligt at opleve altså deres, den der fascination af, at det, de oplever, når vi sidder omkring bordet og snakker om, de har jo lyttet til det samme, men alligevel så kan det jo godt virke som om, det er 8 forskellige ting, de har hørt. Ej, så slemt er det selvfølgelig ikke. Men altså det der, at de jo faktisk kan supplere hinanden, og de kommer med hver deres input, og det udvider deres horisont. Det er altså, det er dejligt at opleve. Og begejstringen for, at nej, den forfatter skal jeg derhjem og læse noget mere af, og så videre. Det er jo også fantastisk for en bibliotekar. Det, med alle de aktiviteter, bibliotekerne over hele landet laver, giver det flere kunder i butikken? Ja, det vil jeg faktisk mene, at sådan noget som det her gør, fordi fordi der har været nogen, som ikke var biblioteksvant imellem blandt deltagerne her, som er kommet i gang med at læse igen. Ja. Hvad er sans for noget? Altså man tænker på sanse. Hvad er ordet sans? Sans er en fusion af sang og dans. Og det er udviklet af DGI og nogle dansinstruktører ind under DGI. Og så Sangens Hus, som er placeret i Herning, og de har gået sammen med nogle instruktører og en ekspertgruppe om at udvikle det her koncept, som er til friske og rørige seniorer 60+. Man taler meget om seniorer. Er det fra 40 år, eller er det fra 60 år? Altså, fordi det her er projektbordet, så har man jo skulle definere en målgruppe, og det hedder 60+. Men det er jo ikke, fordi man ikke er velkommen, fordi man ikke er blevet 60 overhovedet. Men det er sådan ligesom designet til, også ud fra valget af sange og danse, repertoireet af musikken, det er valgt ud fra, at det er 60+. Det her, det har du lige lavet med bibliotekarer, der er vant til at sidde i et støvet bibliotek og bare kigge ud af vinduet og tyse på folk. Ja, nu har vi lige prøvet det på egen krop, og ideen er jo, at vi skal stimulere hjernen. Og der ved man fra altså mange års forskning, og egentlig også en masse erfaringer, at vi stimulerer hjernen, når vi får bevæget vores krop, fordi hjernens fornemste opgave, det er jo at styre vores krop, vores motoriske færdigheder, men også at indtage sanseinput, og det gør vi jo fra lyd og fra puls og fra tempo, og når man sådan spejler hinanden. Og den anden vigtige pointe i det her, det er jo også, at man er sammen med andre gode mennesker. Og at vi simpelthen får grint, og man får øget niveauet af energi. Det kunne vi i hvert fald mærke her i lokalet for et øjeblik siden. Så det der med at være et fællesskab, det ved vi også, at det stimulerer vores hjerne, og det øger vores mentale sundhed. DGI og bibliotekerne har samarbejdet igennem flere år, og kunne man forestille sig, at nu skal man på bibliotekerne også til at lave sans? Ja, hvorfor ikke? Og jeg ved også, der er flere biblioteker, der også har lavet samarbejde uden for bibliotekets fire vægge, men lave noget ude i naturen eller i foreninger, som også involverer noget bevægelse. Og det med at stimulere noget tekst og noget musik, ligger jo nært beslægtet af hele litteraturområdet, så jeg synes, det er mere det. Så må du lige fortælle mig, hvor får man uddannelsen, fordi det er bibliotekerne sikkert interesseret i. Ja. Altså det her er jo et samarbejde mellem DGI og Sangens Hus, og når projektet her slutter med udgangen af 2022, så vil der fortsat være uddannelser at tage i enten DGI eller i Sangens Hus. Så det bliver simpelthen begge de organisationer, der kommer til at udbyde uddannelsen fremadrettet. Og uddannelsen består af 16 timer fordelt på 2 dage, hvor der er noget tid imellem første og anden dag, fordi de får en hjemmeopgave og skal hjem og øve sig på at instruere i sans. Da du gjorde det, så er det meget nemt, men du lavede nogle fejl undervejs.
Og det viser jo bare, at jeg er et menneske. Og jeg prøver faktisk at ikke at skjule det for meget, fordi man skal også kunne spejle sig i, at det ikke er nogen overmennesker, og det ikke kræver en ekspertuddannelse. Man behøver ikke at være faguddannet inden for hverken sang eller inden for dans for at blive instruktør i sans. Det kræver faktisk, at du har lyst, og du har en bevæget glæde og har lyst til at give det videre.